Og så fucking så gå til en af mine... Hvem er det, der starter? Hvad mener du med det? Starter med spørgsmålene. Nå, det er mig. Ja. Men, nej, det er dig. Nej, det er mig. Ja, godt. Okay. Vi har været oppe i Brugsen og kørt nogle flødeboller. Så det skal vi lave en challenge med. Jeg kan ikke finde ud af at skrive challenge på YouTube. Ja, det skal jeg også lige vide. Så kan I moppe mig med det. I kan grine og moppe drenge. Så vi har nogle flødeboller her. 3 spørgsmål til hinanden. Og så hvis man svarer rigtigt, så får man en flødebolle i munden. Men hvis man svarer okay, så skal man have den i panden. Så lad os komme i gang. Okay, det første spørgsmål, jeg har til dig, Alexander. Hvor mange videoer har jeg lavet på min YouTube-kanal? Vil du selv det? Ja. 20. 41. Nej, jeg gør det. Nej, jeg gør det. jeg gør det. Jeg gør det. Jeg gør Alexander, det. du må også gøre det på mig. Jeg gør det i panden. Nej, jeg gør det. Alexander, jeg gør det. Jeg gør det, for jeg har købt den. Så slik lige din hånd af. Bare roligt, der er ikke noget, der går til spilde. Nej. Okay, så er det dig, der har et spørgsmål til mig, Alexander. Ja. Kom nu. Hvor mange penge har jeg haft i mit liv? 8.000. Det er rigtigt. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, Du 12.000. har du startet i pavillon med at samle, så du har 6.000 nu. Og så, du havde også engang 2.000 til at køre iPad'en. Så det er 10, så det er 8.000. Ja, plus mit fjernsyn. Og plus alt det slik og legetøj, jeg har. Fint. Det føles mærkeligt. Ja, ikke? Godt. Og man må gerne få... Der skal være noget lidt. Ja. Okay. Hvad var det nu den anden, jeg havde? Okay. Hvor mange mangler jeg at give til min mor og far af penge? 700. Nej. 800. Nej. 900. Nej. 800. Ja, nej, ja! Du sagde først 700. Kan du så kaste den i panden af dig selv? Hvorfor? Panden er dig selv, Alexander. Kom så. Kom så. Der skal være en... Den næste skal jeg kunne svare. Det kan du også. Okay, prøv lige at se her. Okay, nu har han et spørgsmål til mig. Hvad er det? Kom nu, Alexander. Hvor mange penge har mit fjernsyn kostet? 3.200. Nej. Hvad? 5.000. Hvad har jeg? Jo. Nej. Jo. Skal vi spørge far? Alexander, den har kostet 3.200. Så siger vi 4.200. Vi spørger lige far. Far? Mor, hvad har Alexanders fjernsyn kostet? Hvad har Alexanders fjernsyn kostet? Hvad har Alexanders fjernsyn kostet? Okay. Og skal du forstyrre den? Alexander, din lort. Det er dig til at stille mig. Nå, ja, jeg skal have fodbold i panden. Det er dig. Lækkert. Det er faktisk en af de pæneste også. Jeg tror, vi skal i bad efter det her. Nej,
Ej, vi slikker os selv rent. Ja. Jeg tror ikke, du kan gøre os rent. Nej, Sådan der. ikke med mit hår. Okay, nu har jeg et spørgsmål til dig. Okay. Hvem har fødselsdag på lørdag? Og nu er der svarmuligheder. B. Oldemor. Nej, A. Oldemor. B. Mormor. C. Vores moster. Og E. Tror jeg. Fætter Emil. Så må jeg have 4 gæt. Nej. Men jeg skal have svar rigtig én gang. Okay. Hvem har fødselsdag på lørdag? Emil, moster Rikke, mormor, oldemor. Nej, hvem har fødselsdag på lørdag, Alexander? Emil, moster Rikke, oldemor. Nej. Tak. Nej, Alexander. Jo, jeg måtte gerne få et. Så må jeg også. Nej, fordi ja, den sidste må vi bare spise. Hvem siger det? Det var alt, hvad vi havde for denne video. Tak for i dag.